Kold in the house. Sådan der, Caroline. Hvad skal vi snakke om i dag? Ro på ham! Caroline, du ved det. Ja, vi skal lige sige hej til sorteringsbilen også. Goddag og velkommen til. Ja, det er mig. Nej, ikke hende igen, Caroline. Stop nu. Jeg ved alt om affald, og det skal vi have lært ham. Ja, velkommen allerførst. Du tror, du ved så meget. Affaldets vej. Vi skal snakke om papir i dag. Ja! Hvad er papir? Det er brændbart! Nej, er du tosset? Er du helt tosset? Ja, Rastorfald, det ved det du godt. Det er galt med dig. Ja, det er det ikke mere, vel? Nej, papir, det kan jo genanvendes. Ja, Må jeg, Caroline? Ja, værsgo, så tager jeg det. Fordi at papir, det kan blive til æggebakker, det kan blive til nyt papir, det er rigtig, rigtig godt. Har du det skidt? Det er sgu da bedre, at det bliver brændt, Caroline. Nej, det er meget bedre, at det bliver genanvendt her. Vi skal ikke fælde så mange træer for at lave nyt papir. Lad os bruge noget af det gamle papir i stedet for. Det er meget bedre. Jamen, kræver det ikke, at folk gider at sortere? Jo, men det gør de. Det kan jeg godt fortælle dig. Alle er glade, og det er meget, meget nemt. Man bliver lykkelig at sortere. Det er simpelthen videnskabeligt bevis. Det er jeg helt sikker på. Jo. Og det vigtige det er jo så, at man tager de her ting fra. Det kan for eksempel være en toiletrulle, der, og noget vis og noget æggebakke. Og så er der et rum her i containeren til papir. Ja. Og der skal man endelig ikke putte din pose, vel? Det skal bare løs derned. Ja, det er meget, meget nemt. Du sidder lige her ved den genanvendelige container, så du hjælper lige til. Men Caroline, du endelig ikke det forkerte rum. Caroline, må jeg spørge noget? Ja, selvfølgelig. Jeg synes måske, det er lidt mærkeligt, at det ikke skal brændes. Hvad skal det bruges til, hvis man skal sortere det? Hvad sker der med det? Det bliver lavet som nyt papir, og det ser vi en film om nu, fordi det kan også godt være lidt svært at forstå, men det er altså rigtig nok, hvad vi siger. Det er absolut ikke løgn. Han forstår det aldrig! Han forstår det aldrig, Caroline! Det er rart forklaret! Så du siger altså, at det kan blive til noget nyt papir? Ja. Det er rigtig godt. Ja. Og vi ser det her nu, hvis vi følger med, og lige et øjeblik, så ser vi, hvad der sker. Når skraldemanden har hentet papiret i din container, kører han til ABV's genbrugscenter og læser papiret af. Her bliver papiret samlet i store bunker og bliver presset sammen til 600 kg tunge papirballer. Papiret er nu klar til at blive transporteret til en papirfabrik, hvor det opløses i vand, så papirfibrene kan indgå i produktionen af nye genbrugsprodukter, som toiletpapir og æggebakker. Så i den gode film om, hvad der skete der med papiret. Ja, det var så dejligt. Jeg blev så glad igen. Jeg blev så glad. Ja, men det er rigtig godt at se, at det papir, vi samler ind, det kan blive til så meget andet. Jamen, jeg sagde det. Det var så dejligt. Nu ved du det, restaffald. Ja, og nu ved I det alle sammen derude. Det er altid nemt at være klog i bagklogskabens lys. Ja. Jamen, så kan du jo prøve med forklogskaben og lytte til mig, når jeg sagde det til dig. Forklogskabens lys? Ja, kan du købe det? Ja. Jeg tror, jeg skal hjem og læse lidt op. Ja, jeg tror, at vi siger tak for i dag nu. Det var rigtig fint, at I kiggede med, og vi ses en anden gang. Husk at subscribe og følg os på Instagram, Twitter, Facebook, Google+, MySpace. Alle de gode steder, ja. Som Caroline, hun rigtig nok siger. Vi ses derude. Vi ses.